Halløj, halløj, halløj. Halløj, halløj. Det er blevet tirsdag. Ja. Hvad skal vi lave i dag? Peter, hvis du nu får et meget vanskeligt spørgsmål af mig. Okay. Det er faktisk... Den er med på. Ja. Hvad kan du egentlig bedst lide ved julen? Det jeg... Kort, Peter. Det jeg bedst kan lide ved julen, det tror jeg, det er, at det er sådan et tidspunkt, hvor vi tager os mere tid til hinanden, og vi er sådan lidt mere hyggelige, og der er sådan lidt mere smil i øjnene, og ja, det kan jeg bare godt lide. Hvad med dig? Hvad synes du er det værste ved julen? Ja, det er jo lige præcis det, du har stået og sagt. Det er det med, at man skal være sammen så lang tid af gangen, og man skal kunne hjælpe og også være flinke ved hinanden. Ja. Ja, det er nok ikke så meget. Det er ikke rigtig min stil. Nej. Okay. Men det er godt, der er plads til begge dele. Ja. Ja. Men der er én ting, jeg godt kan lide. Hvad er det? Det er at dele en gave ud. Det gør vi så. Så det gør vi lige. Ja, det gør vi. Hvad har du til os i dag? En Bodum tekande. Sådan en har jeg derhjemme. Nå, så... Jeg er mega glad for den. Den er vildt god. Så jeg håber, jeg vinder en til. Så du kan skænke op med begge hænder? Ja, eller lave to forskellige slags te. Man kan også bruge dem til drinks. Man kan lige komme lidt ingefær ned i tebeholderen, og lige lidt drinkagtigt noget ved siden af. Gerne varmt, så kan man lave sådan en lækker sådan ingefær toddy. Mm-hmm. Nu er den her allerede blevet mange flere penge værd, det kan du godt høre. Tak for kaffe, siger jeg. Ja, tak for kaffe. Skal vi se, hvem den heldige bliver? Vi skal have et tal først. Vi skal have en heldig gruppe. Det blev nummer 3. Det er også længe siden, vi har været besøg i gruppe nummer 3. Og det er jo dem, hvis fornavne starter med H, I eller J. Yes. Nå. Så, Claus, må vi få lykkehjulet ned? Nu er vi jo ikke vant til at køre ting ned i dansk metal. Vi plejer gerne at køre ting op. Med tiden det er jer to, så okay her. Det må man sige. Ja. Da, lad os se. Så er den nede. Og så drejer det. Kører vi. Nummer 173 blev den heldige i dag. Det var da fantastisk. Du er virkelig heldig, at du får den her meget, meget... Jeg tror ikke, man kan se den der. Kan vi? Måske kan jeg bare se, det er den flyvende tekande. Ja, den meget, meget, meget fine tekande, vi har der. Tillykke med det. Vi skynder os videre. Det er jo tirsdag i dag, så derfor så skal vi også have en fotokonkurrence. Kravlenisse. Kravlenissen Peter. Hælder ikke sokken på bordet. Uha. Det går ikke. Jeg kravler lige lidt videre. Du får lige den der lige igen. Godt. Så har og I ser lige alle, at jeg... Gør sådan her. Vi skal ikke have noget snyd. Nu har vi denne her... så trøjen på plads. Denne her skønne flaske pink gin, som man kan vinde i dag. Og det er super nemt at vinde. Du skal jo bare gå ind på molestien.dk/julekalender, finde det sted, hvor der står dagens foto, og uploade et billede af den ting, som Henrik lige om lidt vil trække ud af sin fine sok. Har du drukket noget af dem? Nej. Jeg tænkte bare på det der stunt lige før. Ja, nej. Ikke nu, desværre. Proppen er helt endnu. Nå, vi skal have et billede af... Af en telefon! En telefon. Det må gerne være en gammeldags telefon. Det må gerne være en ny telefon. Det skal bare være en telefon. Hvor skal telefonen være placeret? Ja. Ja. I en sofa. Og der finder man jo faktisk tit sin det telefon. Det gør man faktisk, ja. Gerne sådan nede mellem to hynder i en sofa. Ja. Men så er det svært at se billede, så... Den første, der tager et billede, det var lige en lille bøvs. Den første, der tager et billede af en telefon i en sofa, vinder altså denne her, eller også sender det ind til os selvfølgelig, vinder denne her flotte flaske pink gin. Som Peter ikke har drukket af endnu. Som jeg simpelthen ikke har drukket af endnu. Lad os se, hvor meget der er tilbage, når du kommer og henter den på et tidspunkt. Godt, jamen så er der kun tilbage at sige. Ha' en nisse dejlig dag.